Som barn havde vi en bæk, der løb igennem haven på vores landbrug derhjemme med øret og fisk i. Det var lige, vi havde aldrig sprøjtet derhjemme på det tidspunkt i 52. Men naboen fik en sprøjt, og jeg havde sin syre slang ned i bækken der, som man gjorde på det tidspunkt. Der døde et par fisk. Det tænkte vi jo ikke over, for dem var det nok af. Men så vi den bæk i 1990, så ville man ikke tro, at nogen tid havde været liv i den bæk. Og det har jeg selv været med til, ikke i den bæk, men så i andre bække landet over. Vi har gjort nogle ting også helt forkert. Man kan være bekendt og drive sådan en gård og have sådan noget jord, man behandler på den måde. Jeg føler det faktisk ikke som et arbejde. Jeg føler faktisk, at jeg har fri altid. Det er lysten, der driver det.